Thomas Thomasberg, det slutter 1-1 her i Horsens. Hvordan oplever du kampen? Jamen en kamp, som vi regner med, fysisk præget undervejs. Der, jeg havde ønsket, at vi undervejs havde spillet lidt mere fodbold, havde holdt lidt mere fast i bolden, især da vi fik føringen. Det man kunne sige, det var vi, også da vi var foran i anden halvleg, snakkede om, vi kunne selvfølgelig få nogle omstillinger, og det får vi, og de er så store, vi skal score til 2-0, og så havde kampen været lukket. Stod fantastisk imod rent defensivt på deres stødebolde, giver et lidt dumt straffespark væk, som jeg jo synes også stadigvæk er meget tvivlsom, men det er lidt ærgerligt nu, for anden uge i træk står lidt og snakker om, at et par kendelser kunne have været afgørende for os, og så har vi stået med lidt flere point, men lad os håbe, det udligner sig i løbet af sæsonen. Men det er alt en præstation, som stadigvæk var ok, men jeg synes stadigvæk, det er vores egen skyld, at vi ikke får to ekstra point med her. Vi skulle have lukket det i omstillinger og været lidt klogere i forhold til at holde det pres væk, de fik, og så blev det sådan lidt et udslag, at de egentlig ikke producerede så mange chancer. Man havde mange bolde inde i vores felt, og så får de en udligning til sidst, desværre. Er der noget, vi kan tage med fra den her kamp frem mod den næste? Ja, selvfølgelig det. Altså, det bliver en helt anden kamp. Altså, vi møder helt forskellige typer hold her nu, og Brøndby har en spillestil, Horsens har en, og OB har en helt tredje, men igen, jeg så et hold, der bruger fysikken inde på banen og er klog i duelspillet, altså, og vi har skabt mange chancer igen, så det håber jeg ikke, det skal være det, jeg skal stå og snakke om hver eneste gang, at et mål ud af de chancer, vi nu har haft i to kampe, det er 3-4 for lidt, og så har pointtavlen også været mere fyldt. Ja, apropos mål her til sidst, Thomas, prøv at sætte nogle ord på de to nye forstærkninger. Den ene scorer jo i dag, Benjamin Stokke. Ja, så Benjamin gjorde det rigtig fint, altså, men det jeg også har set frem før, så vidste jeg godt, det var en spiller med et rigtig godt venstreben, det fik vi set i hans skud i dag, og også en, der kom med til at spille holdkammeraterne fri. Vi ser, at han spiller Kallesø helt fri i første halvleg, så en fin præstation, mangler lidt fysisk i forhold til løbearbejdet, men ganske stærk også, så det var en god præstation. Og ja, så vender jeg tilbage til, at vi har så mange og så store chancer, at det er ærgerligt, at vi ikke får det gjort færdigt. Rømer den tager godt fra i duellerne. Og var vigtig også i forhold til den første bold, Horsens ofte sendt op, og derfor synes jeg, han fik taget godt fra. Og det var en indsats, som jeg også havde forventet. Han arbejder hårdt og godt for holdet, og det er også det, han er hentet for. Tak for det, Thomas. Ja.